I AT6 der har vi arbejdet med overemnet at være på, muligheder og problemer, hvor at vi har arbejdet med fagene engelsk og samfundsfag. Og der har vi i min gruppe valgt at kigge på øh, emnet overvågning i det engelske samfund. Og på baggrund af det har vi udarbejdet en synopse med en problemformulering og 5 underspørgsmål. Problemformuleringen lyder: hvordan har overvågning i det offentlige rum fået betydning for samfundet, og i hvor høj grad skaber det konflikter eller tryghed? Og de 5 underspørgsmål lyder: hvilke former for overvågning af borgerne bliver benyttet i England? Hvad er totalitarisme, og hvilke former for magt bruges i den totalitære stat? Hvilke relevante temaer og budskaber kommer til udtryk i filmen 1984? Hvilke forskelle og ligheder ses i George Orwells fremtidsscenarie og i det engelske samfund? Har det større fokus på overvågning og kontrol skabt en mere tryg tilværelse, eller omvendt blevet til et problem? Og i metoden, de samfundsfaglige metode, der har vi draget konklusioner ud fra artikler, som vi har læst, og de her artikler, de har indeholdt kvantitative data for det meste. For eksempel at at der er et overvågningskamera for hver 11. indbygger i Storbritannien. Og så har det også været brugt som en komparativ analyse i vores diskussion af nogle forskellige artikler og nogle forskellige synspunkter på det her med overvågning. Og så er det også brugt som begrebsafklaring af for eksempel totalitarisme og teorier om forskellige magtformer. Og i den engelske metode, der har vi benyttet den hermeneutiske metode til at analysere filmen 1984 og for ligesom at anskaffe forståelse og sådan brugt analyseobjekter til at fortolke film AD1. For at overvåge borgeren, der bliver der med noget overvågningskamera, også kaldt CCTV-kamera, og der er omkring et kamera ud af 11 personer, og de fleste de er sat rundt omkring i offentlige institutioner rundt omkring i landet, så for eksempel som skoler, hospitaler, plejehjem. Og så en anden metode, det er logging. Det er, at ens mobilbeskeder og computersøgninger, de bliver sådan overvåget, og de kan blive set, så hvis der er en, der søger på noget mistænkeligt, så kan den britiske efterretningstjeneste gribe ind. Og så er der også databaser, som opbevarer data omkring for eksempel der skoler, helbred, biometriske, biografiske og administrative informationer, hvor at mange af de her databaser, dem behøver man kun et ID-kort for at kunne få adgang til. Så der er en stor overvågning indlænd, og størstedelen af overvågningen, den sker ved hjælp af de her overvågningskameraer. Hvad er totalitarisme? Totalitarisme, den dækker over en politisk styreform eller en ideologi, hvor det er statsmagten, den forsøger at underlægge hele samfundets liv under den politiske magt. Og hvis man ser på Stalins under Sovjetunionen og Hitlers Nazi-Tyskland, hvor der er ikke nogen, der har magten ud over staten. Og så i et totalitært samfund, der kommer magt til udtryk som en strukturel magt. Det er, hvor at magten den bliver udøvet, uden at nogen aktører behøver at handle. Og aktørerne, de er bærere af sådan nogle bestemte og socialt skabte forestillinger. Ja. AD3, hvilke relevante temaer budskaber kommer til udtryk. Bogen 1984, som er skrevet af George Orwell,
i 1949. Den giver ligesom det er en dystopisk roman, der sådan fremhæver temaer som undertrykkelse og overvågning under et totalitært regime. Og den her bog, den blev så lavet til en film i 1849 af Michael Radford, som vi så har, det er så den vi har set og analyseret. Den er, ja, filmen er ligesom sat i en dystopisk verden, hvor borgerne i det her fiktive kontinent Oceanien bliver styret af et parti, partiet, og det her parti, det hedder så INCSOC. Og cirka 85% af befolkningen er proletarer, og så er der 13%, som sidder i det ydre parti, og så 2%, der sidder i inderpartiet, og det er dem i inderpartiet, der stort set sidder på al magten. Og så befolkningen bliver undertrykt ved, at der bliver brugt der er et massiv brug af propaganda, og der er censur i medierne. Og det er også her, at vores hovedperson, eller protagonisten, han kommer ind, Winston, fordi at han er nemlig en af dem, der sidder og omskriver alle de her aviser, sådan at det ligesom, hvad kan man sige, hjernevasker befolkningen. Filmen starter en medias res, men ellers udover det er der et kronologisk handlingsforløb, hvor der er sådan nogle små få afvigelser i form af nogle flash forward, som Winston han får. Og Winston han møder så den her pigen Julian, som han så får et forhold til, og de drømmer begge to om at gøre oprør mod den her stat, som undertrykker dem. Men det ender med, at de bliver opdaget, fordi at der er et overvågningskamera på det værelse, som de befinder sig i. Og så svigter de hinanden og bliver udsat for tortur. Og det ender til sidst med, at de begge to bliver udsat for så meget tortur, at de bukker under og stopper deres oprør mod staten. Og temaerne i 1984, det er magt og manipulation. Fordi at partiet, de her INCSOC, de har ligesom hjernevasket befolkningen og på den måde skabt et totalitært samfund, hvor de kan holde fast på magten og bestemme alt. Og de her borgere i Oceanien, de bliver sådan styret, og de bliver konstant overvåget og styret på den måde. Og hvis man afviger fra systemet og er en thought criminal, som de kalder det i filmen, så bliver man tortureret, og man bliver straffet, måske endda henrettet. Og sådan, ja. Hvilke forskelle og ligheder ses der så i George Orwells fremtidsscenarie og i det engelske samfund? De benytter samme metode egentlig for at overvåge deres befolkninger, men hensigten den er vidt forskellig, fordi at i filmen 1984, der bruger de den her overvågning ligesom til at undertrykke befolkningen og ligesom forhindre en modrevolutionistisk tankegang, der potentielt kunne gå hen og vælte det her regime, som de har skabt. Og i nutidens England, der bliver overvågningen brugt til at forhindre kriminalitet og terrorangreb. Men ja, i nutiden, der er det også, det er jo på en måde også en form for oprør mod et land og dets værdier, for eksempel kriminalitet og terror. Så derfor så kunne man godt argumentere for, at hensigten var den samme, men selve den her dystopi, den er ikke den samme. Så vi kigger på nogle forskellige holdninger og diskuteret, om det har været med til at skabe mere tryghed, eller om det er blevet til et problem med al den her overvågning. Og der siger Trine Bramsen i en artikel, at hvis man ikke er kriminel, så har man ikke noget at frygte.
så har man ikke noget frygt ved den her overvågning. Øh, og overvågning den skal rettes mod personer, der kunne virke mistænkelige, og at derfor så gør den os mere trygge. Og så Tom Jensen, han argumenterer også for, at i sin artikel, at man skal droppe det her fænomen med Big Brother, det her med, at man bliver konstant overvåget, fordi at det gør man ikke. Og at overvågningen, den er der for at beskytte os, og ikke for andet. Altså, vi skal ikke frygte overvågning, men vi skal frygte misbrugen af det. Og så er der nogen, der er imod den her overvågning, og så Henrik Kulo, han argumenterer for, at der er en forbindelse mellem virkeligheden og George Orwells fiktion. Og det er ikke nødvendigvis, der er ikke nødvendigvis nu en forbindelse mellem totalitarisme og overvågning, men det kan der potentielt blive. Og Bjarke Frydensberg, han argumenterer for, at den her overvågning ikke gør os trygge, men i stedet for så aktiverer den vores frygt. Og at den ligesom fungerer som sådan en lykkepille. Det er, at den dæmper vores utryghed, men ikke nødvendigvis gør os mere trygge. Så ud fra det, der kan man konkludere, at en respektfuld og velovervejet overvågning, den kan være god til at gå nytte og med et godt formål. Men det er ikke langt ligesom fra George Orwells dystopiske overvågningssamfund til samtidens overvågede England. Og i vores perspektivering, kampen for det gode liv, der har vi perspekteret til 1-3, kampen for det gode liv. Og det er fordi, at der arbejder vi nemlig også med samfundsfag engelsk, så det er ligesom de samme metoder, vi har brugt. Der de samme humanistiske og samfundsfaglige metoder. Og hvis man skulle inddrage andre fag, så havde vi overvejet at inddrage tysk, fordi at der er nemlig en film, der hedder Das Leben der Andre, som omhandler Stasi og overvågningssamfundet DDR. Det kunne også have været interessant at kigge på. Og hvis man skulle have gjort noget bedre, så skulle vi have brugt nogle andre artikler. Så skulle vi have brugt nogle engelske artikler i stedet for nogle danske. Men ellers så var det det.